Velkommen til Emils talkshow. Tak. I dag skal vi se lidt nærmere på, hvordan vi lavede anniversary-servietten. Og hernede har vi et godt eksempel på, hvordan vi lavede den. Man kan se videoen, hvis I har set den. Så har vi en bunke blade hernede i toren, hvor at, jeg kommer op af den, og det er mig, der spiller. Vi skal lige demonstrere. Okay, så kan vi lige gøre sådan her. Vi kommer til at se. Ja, hvad I kan. Så har jeg det til det. Nu har jeg den her på. Og det koster, hvis vi har det, fordi jeg skal bruge, så koster det 2.000 kroner. Og så gør man sådan her. Det gør man her. Sådan. La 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 la. I en beagelse. Og nu skal vi lige se nærmere på min lille søsters risengrød. Og den kan lige kigge der. De ligger og slåsser. Det gjorde vi også efter showet. Let's go! Okay. Den her bænk, den brugte vi til at lave møder på, da vi fandt ud af, hvad vi skulle gøre. Og den bliver alle, Emils talkshow også filmet på. Så. Vi skal også se, det er meget spændende. Lavet sammen med Laura og Sofie. Ja, vi kalder det for tasketræet. Moped-træ og jakke. Der er også en jakke her. Og her har vi noget lækkert, ulækkert mad. Det er det, vi og det her, det bruger vi. Slet ikke noget, vi har fundet i en skov. Det her bruger vi til at lave, hvis vi skal have nogle streger på kinderne. Så gør man sådan noget. Så tager man det i, og så laver man så streger. Og så gør man sådan. Og så skal vi kaste efter. For satan. Og så er det sådan, at vi skal fortælle vitser. Og den første, der har en vits, det er Sofie. Kom ind på scenen, Sofie. Filme Sofie nu. Der var engang en polar, der hed Simon. Polar Simon besluttede sig en dag for at gå hen til sin postkasse. Og da han kom hen til postkassen, der stod der Polar Simon. Ej, Emil, du må ikke æde det. Ej, jeg står lige. Okay. Men den her vits, nu kommer en meget god vits. Hvorfor gik kyllingen over vejen? Laura, har du det? Jeg ved det. Fordi den vil begå selvmord. Nej, det var fordi, at den skulle over på slagteriet og få en orm, den kan spise! Okay, og så går vi herned i den her hylde. Nej, faktisk spiser de ikke orme, de spiser faktisk insekter. Nu er det mig, der laver de her videoer. Nu ser vi det her hus. Inden det her hus, prøv lige filmen derinde. Der er der en lille tippe, jeg elsker pisse derinde. Det Sofie sagde er faktisk rigtigt. Der var nemlig en dreng, der hed Hans Jakob engang, der gik ind og tissede i den her. Og Karl Erik. Som der er ingen mere, og han er blevet bortvist fra skolen. Ærgerligt for Hans Jakob. Benjamin var der til med. Kom, let's go. Og der er også en, der hedder Benjamin, som er gået på i vores klasse. Han var sådan en, der gik rundt og gav ringe til alle pigerne. Men alle pigerne sagde, nej, du er alt for en fed god, vi kan ikke lide dig. Og så går vi videre nu. Kom, let's go. Prøv at se dernede. Der er nogle drenge, der spiller fodbold. Der er nogle drenge, der spiller fodbold. Nu kommer vi ned og dræber dem. Kom, let's go. Nu skal vi demonstrere, hvad man gør.
Hvad skulle jeg ellers lave? Det var altid den gang. Vi ses næste gang med mit talkshow. Det er min replik.